Ja, hej med jer, YouTube-venner. Denne gang, der handler det om diorama. Jeg kan godt lide at gå og bygge dioramaer, og om jeg ser det i helt småt eller lidt større skala, det gør ikke så meget. Men der er ingen tvivl om, at når vi snakker større skala, så model tog nede i Hamburg og nede med der store bane, det er jo helt fantastisk lavet. Jeg har så bare valgt at lave en lille diorama på 2 meter, og det er med en af 18 figurer fra American Diorama. Og det er biler selvfølgelig også i en af 18, og jeg synes faktisk, de er super flotte. Så jeg har egentlig fjernet min gamle togbane, og så har jeg smidt sand på bordet, og så lavet et spor. Og så har jeg egentlig limet med sådan noget hvidt mælkelim, man kan spraye ud over, så bliver det... Ja, så bliver det faktisk sådan helt fuldstændig hårdt. Så det er ikke sådan, at man kan få en sandstorm herinde bagefter. Det er ganske udmærket, det holder. Så har jeg patineret det med noget vandfarve, og så har jeg selvfølgelig købt noget græs over ved felterbanen. Og så forestiller jeg mig et eller andet sted figurerne sådan med forskellige roller selvfølgelig, og laver nogle små digter, nogle små historier omkring det. Det skal jeg nok lade mig træt med, men det følger med et eller andet sted. Herovre så er der sådan en lille slæng derinde at se, eller være ude i banen, og fotograferne, der står heroppe. Folk står ude på, stiger ud af bilen, ikke? Og det var sådan set, fordi min kone siger, at der er ikke nogen personer i bilerne. Nej, det er jo selvfølgelig ikke nok, men de er lige ude at blive præsenteret herude. Fotograferne tager billeder af det. Og herover ved siden af den gamle mand her, ja, der er en reporter ude med lydmand og så videre, og tager, hvad hedder sådan, interviewer det hele det her. Så sidder der selvfølgelig folk og kigger på, og bilerne, de her røde tønder, som I kan se her, det er nogle, jeg selv har drejet og selv lavet. Jeg har simpelthen bare taget noget aluminium og drejet det, fik formen på det. Og så har jeg sat sådan en lille pinolskrue i, som danner ligesom ventilen op. Hvis jeg kigger lidt på den del her, så kan I se, så er der også sådan sidelandskaber, eller skal man sige panoramaer, små panoramaer i, eller undskyld, diorama i det store diorama, det er jo det, jeg vil sige, hvis jeg kan tale ordentligt. Så er der en mand, der er ved at grave et eller andet op her, en gammel folkevogn, patineret, der lige skal skubbes lidt hen, og ikke mindst så står der herhenne i garageområdet, der er folk i gang med at lige at fikse og pusse op, inden næste bil skal afsted, og herover er der en herlig gammel Renault, som, hvor der står en, han er i gang med og skal skære nogle rør fri og noget, og der er benzinstander. Der er nogle lidt større træer henne, som er købt ind ved felterbanen, ved ude i Brandrup Dam derude. De er super hurtige til at levere varen, det må jeg nok sige. Der går kun få dage, når man bestiller, så får man tingene. Så er der en masse små merchandises, som er kommet på, som giver sådan et ekstra liv til scenen. Så ja, det bliver sådan en blanding af både biler, folk, så har jeg fået lavet den her fine kan man sige, port ind til garageanlægget. Og altså, der er jo ikke måske tænkt så meget realisme ind i det på den måde, men det er mere sådan den visuelle, hvad jeg synes har været sjovt at lave. For eksempel en gammel mand herovre, der står en gammel scooter ved siden af, bagved ham, som han er kørende på ude for at se det her. Ja, sådan er det så blevet. Og her står der en, han er ved at lige tjekke op, at de registrerede ting er i orden, inden bilerne kører afsted. Så det bliver jo et eller andet sted, kan man godt sige, en leg. Altså det er jo det her med at lege, som selvom man er blevet gammel, ikke? Altså så voksen. Og jeg tror, at altså, så længe man ikke glemmer at lege, så tror jeg faktisk, at så er der sgu også chance for, at man lever lidt længere.
kunne man håbe på. Så. Men sådan ser det altså ud, og de her 2 meter er jo så fyldt op med både figurer, biler, og selvfølgelig kan man tage bilerne af, men mange af figurerne de er limet fast, for ikke at de skal stå og vælte og gå i stykker, fordi at noget af det er jo lidt skrøbeligt, så man kan sige, dermed så forsvinder, hvis nu man havde tænkt sig at sælge noget videre en gang, men altså når jeg bygger noget, så bygger jeg det, fordi det er tænkt, det skal blive der for evigt, selvom det selvfølgelig ikke gør det. Og det har været mega sjovt at gå og hygge sig med det. Især den her, synes jeg, det her mærkelige forår med masser af regn og sådan noget. Så. Yes, men mere vil jeg nok ikke rigtig give for den her omgang. Og hvis I kan lide sådan nogle dioramaer, så giv det et like. Eller hvis I synes, det er... Jeg blev en fin, det jeg har fået skruet sammen her. Jeg vil ikke rigtig komme ind på priser og sådan noget, fordi selvfølgelig er det ikke billigt at købe ind til det, men det har været sjovt at få fat i figurerne, det har det, selvom det kan være det svært. Og det var egentlig alt for mig, så jeg tror egentlig, at bare at ønske jer, som jeg plejer, masser af gode tanker sender jeg til jer, og pas godt på jer selv, så hej hej.